Hej børn, og velkommen til den her hyggelige... Nej. Jeg har ikke bukser på. Ja. De store søgte liv. ja. Velkommen til Geeks for Gaming. Løs. Jeg har ikke en bukser på. Det vil jeg ikke gøre det. Ej, der er mit lår i vejen. Det var sørme ærligt, mand. Ej. Jeg er din fucking bøs. Åh, jeg har bukser på til alle lækre fingers, der sætter. Det er en kran, altså. Så det første del af ferien. Første dag på Bornholm, vi har allerede, og det er også snart flydende Bornholmsk, det er det. Og så har vi taget. Bandy, han er glad, han er slet ikke, super eller noget der. Jeg har ikke oplevet dem som, suge endnu. Ja. Det hedder bra. Vi er gået til næste par dage, vi vil tilbage med mere spændende info om Bornholmsk og Bornholmsk land. Mitt hak, det ligner lut. Det ligner lut. Det ligner absolut lut. Hvad synes du her nu? Jeg vidste bare ikke klar, det var det. Hun var ikke klar, det var det. Det var hun, det ser jeg, det var. Krabby bunny. Cecilie med... Krabby bunny. Okay. Jeg har ikke været badet endnu. Ben har ikke været badet i 200 år, kan du se ud? Ja, på mors. Ja, du var i går morges, ja. Jeg skal nok skulle da svede hele natten. Man skal gide, ikke virkelig. Det er klart, at min krop den producerer helt hav, når jeg ligger ja, og sover. Ja, men det skruer sig på, det fordi, at du har, jeg har tændt for varmen. Så derfor sveder du. Jeg sveder altid. Ja, du er fandme klam. Ikke snart, der er en dyne, altså, så begynder jeg at producere. Du kan få sommerdyne. Vil du have en sommerdyne? Du har en vinterdyne. Men du begynder at fryse, jo. Det er fandme kort, den er Justin Bieber t-shirt. Jeg savner dig, så altså, hvor du er lille. Stadig lille, mand. Jeg skulle da større end dig, din pøse. Nej, jeg skulle da unge end dig, mand. Du skal da gammel en, mand. Prøv at se, det er varmt. Nu tager han det jo på hende. Han går i bad. Jeg forstår ikke en skide, hvad der sker. Det er kun et færd. Ja. Hvad er det, du gør? Du godt. Jeg vil gerne æbbe dig. Men æbbe dig. Jeg gider ikke få min æbbe. Jeg æbber dig. Jeg gider ikke få æbbe. Det er dumt. Det er det første, blog på Bornholm, som I nok har opdaget, og lyder tør lidt med Bennys mor og far, jo. Balte og mor, jo. Hvad kaldte du ham? Det han hedder, kaldte jeg ham. Hvad hedder han? Hvad kaldte du ham? Balte? Hvad hedder han? For helvede, hvor svært er det bornholmske navne, jo, altså. Vi sidder her i barn, og nu skal jeg se noget fedt, Er jeg klar? Så bare tyst ind, hva'? Prøv at se det her, hva'? Nu skal jeg bestille skørt. Det er simpelthen autograf i barnet, indgraveret med kniv. Ja, det er. Ja, det er. Og der er også Benny, han er der. Så Christer. Og Psycho, det er. Psycho, det er. Og det er. Hvor Peter kendt. Han er sgu den her. Nej! Hvordan kan det ske? Vi er inde i hans sømandsstudie, vores første lille tur på Bornholm. Nu får lov til at låne sådan en hvid bil, der larmer helvedes til. Så vi ser en hvid bil, der larmer helvedes til. Det er en Toyota Corolla, så er det mig og Benny, der kører rundt og tykker. Road trip i alle, mand. Der er road trip. Ben, jeg står bare æder helt vildt. Jeg tror, der er nogen, der banker på døren, når jeg tjekker det. Der er nogen, der kan finde ind. Hvad er det, der banker på døren? Hej, velkommen til Billiard Let's Play. Ben, jeg starter, fordi han tabte de sidste to gange mod mig. Det er meget vigtigt at sige, Ben, jeg tabte to gange mod mig.
tror, det der sker, det er, at vi klipper det her ud, Claus. Claus, skal du ikke lige, kan du ikke lige stoppe optagelsen? Han gider, prøv at høre, bare stop den optagelse nu, altså. Du er så dum.